Der var engang 3 rensdyr. Det lille rensdyr hed Rudolf, det mellemste Lynild og det største Torden. De 3 rensdyr skulle over på den anden mark på den anden side af floden, for der var græsset meget grønnere og meget saftigere. Og over floden var der en bro. Under broen boede der en stor og styg og grim trold. Først kom den lille Rudolf og skulle over broen. Trip, trap, sagde det i broen. Hvem er det, der tripper på min bro? Råbte trolden. Det er bare det mindste rensdyr. Jeg skal hen på marken og blive stor og tyk, sagde Rudolf. Nu kommer jeg og spiser dig, sagde trolden. Nej, tag ikke mig, jeg er så lille. Vent hellere, så kommer den mellemste rensdyr. Han er meget større end jeg. Så lad dig gå, sagde trolden. Og Rudolf gik over broen. Lidt efter kom det mellemste rensdyr, Lynild. Han skulle også over broen. Trip, trap, sagde det i broen. Hvem er det, der træder på min bro? Sagde trolden. Og det er det mellemste rensdyr, Lynild hedder jeg. Jeg skal hen over marken og spise mig stor og tyk, sagde det mellemste rensdyr. Nu kommer jeg og spiser dig, sagde trolden. Nej, tag ikke mig. Vent hellere lidt, så kommer den store. Han er meget større end Rudolf og jeg. Ja, så lad dig gå, sagde trolden. Endelig kom det store rensdyr, Torden, hen over broen. Tramp, sagde de i broen. Hvem er det, der tramper over min bro? Råbte trolden. Det er det store rensdyr, sagde det store rensdyr, Torden. Nu kommer jeg og spiser dig, råbte trolden. Kom blot, jeg er ikke bange. Jeg skal stange dig, for jeg er den store Torden. Den største rensdyr af dem alle, sagde rensdyret Torden. Og så røg den store Torden på trolden og stangede ham ud i vandet. Og så gik de alle hen på den anden mark. De blev alle glade og mætte, og snip, snap, snue, så er det eventyr ude.